Øvelsen er jo ligesom, hvordan kan man ligesom lave et kunstværk ud fra 2 valgte Floridanica tryk. Jeg kender ikke årstallet på dem, men de kunne jo snilt være 100 år gamle. Hvordan kan man ligesom få det inkorporeret med en tankegang, eller et forsøg på at skabe et kunstværk her. Men jeg har valgt 2 svampe, hvor den ene er en fluesvamp. Sådan ser jeg det i hvert fald for mig. Og den anden, den har et snært af en psilocybinsvamp. Og de 2 svampe, de har jo den glimrende fordel, at de er euforiserende. Og der har jeg så valgt ligesom at sige, okay, man kunne ligesom godt forestille sig, at de her svampe kunne være en del af et større billede. Altså en skovbund, hvor at de ligesom er hævet op fra skovbunden og bliver præsenteret. Så derfor så står der også svampe hernede i skovbunden, og der kommer flere nu. Det jeg så er optaget her, det er, at der skal helst være et landskabeligt motiv. Og i det landskabelige motiv, der indgår en elefant. Og det interessante ved elefanten er jo, at det er et meget gammelt dyr, bilder mig ind. Det er der sikkert mange dyr, der er, men elefanten, den kan godt minde lidt om sådan en overlever fra en fortid. Altså på lige fod med andre dyrearter, som jo for længst er uddøde. Dinosaurer og lignende. Men der synes jeg, at den elefanten har den her robuste, kolossale størrelse. Så for mig så er den et levn fra fortiden. Og så var ideen, at den skulle stå og rocke og ligesom vibrere. Det er i hvert fald noget, jeg kender til op fra Sverige, hvor man har set, at de her elge, de ligesom spiser svampe om sommeren eller om efteråret. Men man har hørt om de her elge, der løber lidt vildt omkring, påvirket af enten svampe eller lignende, som de har spist nede i skovbunden. Og så forestiller jeg mig lidt, at der skulle ske noget tilsvarende her, at en elefant, ligesom det her kolossale dyr, står og hopper og springer. Så det er i hvert fald det, der er intentionen. Jeg kan jo godt lide at knytte. For mig er det jo ikke bare at sidde og lave en tegning. Der skal jo være det skal jo bunde i et eller andet. I et filosofisk udtryk, eller i det her tilfælde nok mere et poetisk eller et fysisk udtryk. Det vil sige, at hvis man spiser de svampe, så er der en reaktion på en eller anden måde. Det er det, jeg gerne vil have med i historien, og så er der jo også selve at lave sådan et grafisk tryk. Det er jo ligesom at lave nogle bevægelser. Man kan næsten se alle de bevægelser, jeg har lavet. Der er ikke noget snyd. Jeg er nødt til at tegne den der sådan, for ligesom at få den med. Der er ikke noget hokus pokus. Der passer Floridanica enormt godt, fordi det er en fantastisk god repræsentant for det håndværksmæssige. Så den her kombination, den tror jeg på.